Hej, mit navn det er Bente Jacobsen. Jeg vil rigtig gerne fortælle dig om min angstterapeutuddannelse. Det er formålet med videoen her. Alting starter jo med os selv, så for mit vedkommende, der starter alting med min egen angsthistorie. Jeg har haft angst det meste af livet, indtil jeg var langt op i 50'erne. Jeg blev angstfri i 2016, og det gjorde jeg ved hjælp af nogle teknikker, som også er nogle af dem, jeg underviser i på angstterapeutuddannelsen. Da jeg blev angstfri, der var det så vidunderlig en oplevelse, det kan du sikkert forestille dig. Altså for første gang i mit liv havde jeg ro indeni. Jeg følte faktisk næsten, at jeg var blevet født på ny. Altså det var en befrielse, det var simpelthen så vidunderligt. Jeg havde pludselig sådan en overskud, altså det var helt vildt dejligt. Så jeg tænkte, okay, det jeg har oplevet, det skal andre også have lov at opleve. Så det blev ligesom mit mål, at hjælpe andre til også at blive angstfri. Og derfor så specialiserede jeg mig i angst og angstbehandling, og det er faktisk udelukkende det, jeg arbejder med i min klinik i dag. Jeg lagde ud med at skrive en bog om min historie, den her fra angst og angstfri. Det tog mig lige nogle år. Den udkom i april 2022, og i bogen der fortæller jeg om mit liv med angsten, og jeg fortæller om min vej ud af angsten, og så fortæller jeg om alt det, som jeg lærte af min angsthistorie. Og så sker der jo det, som der tit sker, der ud af den her bog, der voksede så min angstterapeutuddannelse. Den opstod ligesom ud af bogen. Så fik jeg ideen, og så tænkte jeg, nå ja, så er det det, jeg gør. Angstterapeutuddannelsen, den skal du ses på som en form for efter- og videreuddannelse. Et tilbud til dig, som er terapeut i forvejen. Altså det kan være psykoterapeut, hypnoterapeut, tankefeltterapeut, zoneterapeut, coach, anden form for behandler. Du er vant til at arbejde med klienter, du er vant til at arbejde med mennesker, og nu vil du gerne lære nogle effektive teknikker til noget virkelig effektiv angstbehandling. Og så er det, du skal vælge min angstterapeutuddannelse. Du får nogle teknikker, så du kan hjælpe dine klienter til at blive angstfri. Det er ikke et quick fix, du giver dem, det er hårdt arbejde, men med teknikkerne, der kan du simpelthen hjælpe dine klienter derhen, hvor de bliver angstfri. Og det er fordi udgangspunktet er, at alle former for angst, altså de underliggende årsager til alle former for angst, det er dybe psykiske traumer. Og på uddannelsen, der lærer du, hvordan du skal forløse de her traumer. Når traumerne er forløst, så er de underliggende årsager til angsten jo væk. Jamen så er angsten også væk. Og så enkelt er det faktisk. Men det gode ved uddannelsen er jo også, og det ved du, hvis du har taget mange af den her slags uddannelser, eller mange uddannelser som terapeutiske uddannelser, så ved du, at man jo altid lærer noget om sig selv, og man jo altid også får hjulpet sig selv i processen. Og sådan vil det selvfølgelig også være på min uddannelse, fordi du skal jo arbejde med de her traumeforløsende teknikker. Du skal både bruge dem på dig selv, men du skal også bruge dem til at hjælpe dine deltagere. I skal øve jer på hinanden og på jer selv. Og alle teknikkerne kan du bruge på dig selv. Så du får virkelig også mulighed for at forløse nogle af dine egne dybe traumer. Det er jo altid en god ting. Uddannelsen den løber over 4 weekender, 4 weekendmoduler af 2 dage. Og så er der Zoom-møder indimellem, og der er nogle skriftlige opgaver, og så vil der også være krav om, at du skal deltage i nogle øvegrupper. Jeg har lavet den her fine manual, synes jeg selv. Jeg har faktisk også fået temmelig meget ros for den fra tidligere deltagere. Den her manual, den får du udleveret, når du starter på uddannelsen. Og så har du den at holde dig til. Uddannelsen, den koster 12.800 kroner. Hvis du er så heldig, du når early bird, så kan du faktisk få den for 10.800. Du kan altså spare 2.000 kroner. Og du kan endda oveni betale i 4 lige store rater, ligegyldigt om du betaler den fulde pris, eller du betaler early bird pris, skulle jeg sige. Det kommer lidt mærkeligt ud. Uddannelsen den afholdes i foråret i Københavnsområdet, nærmere bestemt Rødovre, og der er opstart den 27. januar 2024, hvilket vil sige, at early bird er den 27. november 2023. Så du kan altså nå det endnu. Jeg vil foreslå dig at gå ind på min hjemmeside, jacobsenterapi.dk, og læse mere om uddannelsen og læse om indholdet og hvad det er, du bliver undervist i. Og du kan også gå ind på en underside, hvor der er forskellige udtalelser fra tidligere deltagere, så kan du både se, hvad de har synes om uddannelsen, hvad de synes om manualen her, og hvad de har synes om mig som underviser. Når du har gennemført angstterapeutuddannelsen, så får du et certifikat, og du får også et tilbud fra mig om at komme til at stå på
find en angstterapeutlisten. Det er en liste, der også ligger på min hjemmeside, og formålet med den er, at potentielle klienter nemmere skal kunne finde dig. Så det var vist alt, hvad jeg havde at sige om angstterapeutuddannelsen lige nu og her. Jeg håber, du vil gå ind på min hjemmeside, jacobsenterapi.dk, læse om uddannelsen, tilmelde dig uddannelsen, og så håber jeg rigtig meget at se dig på uddannelsen. Kan du have det godt så længe. Hej hej.